I dag er jeg på en mission. Jeg har fundet løsningen på verdens mindste problem. Det var ikke noget, jeg tænkte over, at jeg manglede, før jeg så en på Instagram, som brugte det her produkt. Det er jo ikke sponsoreret eller noget. Jeg befinder mig i en unavngivet butik. En butik, der af urensagelige årsager har løsningen på verdens mindste problem. Hvor er den? Hvor er den? Okay, vi har et problem. Jeg tjekkede, i går, der var en bold her i butikken. Nu fås den kun i webshop. Come on. Så gør vi i stedet sådan her. Nu går der lige et par dage. En teleskoptaburet. Det betyder altså, hvis vi er ude op til for eksempel et interview, og interviewdeltageren spørger, skal jeg stå op til det her interview? Så kan jeg bare lige komme flyvende. Fedt, mand. Tak. Eller hvis jeg har brug for at komme op i højden for at lave et kreativt skud. Eksempelvis sådan her. Den her film handlede overhovedet ikke om en teleskoptaburet. Jeg vil bare vise, at man kan lave en fed film om hvad som helst. Teleskoptaburet. Selv ordet sidder godt i munden.